Her har vi Sissel. Hun har lige spillet fodbold. Hun har fået en fibersprængning i låret. Så nu skal jeg vise, hvordan det er, at man kurerer det. Hun skal først og fremmest ligge stille og være afslappet. Men det kan godt være lidt svært, når man har ondt. Men så putter vi forbinding på for at stoppe blødningerne. Så nu har Sissel fået forbinding på for at stoppe blødningerne. Så putter vi is på. Isen skal ligge der i et kvarter i hver time eller hver anden time. Det er for at tage smerterne og for at der ikke skal komme blå mærker og hævelse. Efter man har puttet is på og forbinding på, så skal man tage benet opad. Benet skal være opad det første døgns tid i hvert fald, så vidt muligt. Efter at det første døgn det er gået, så skal hun bare gøre det efter behov.